Er du klar? Hvad så det er altså, det er Kovac og Sanufi her, og vi spiller noget Money Walls. Du havde meget travlt med at sige den intro der. Det er fordi, det er ikke for så langt. Det er ikke, fordi, det er ikke fordi, det er nødvendigt at sige det, før vi starter, men det er bare god stil at gøre. God stil TV. Jeg har lært fra den bedste. Mig? Ikke dig i hvert fald. Hvis du bare bliver ved med det der, så skal jeg nok. Jeg skal bare swerve around them. Around swimming them. Around the Christmas tree and the happy. Husk at opgarde, ikke? Nej. Jeg tror faktisk, Swordman er faktisk en rigtig god idé. Fordi, altså, jeg kan løbe hurtigt omkring dem. Men jeg mangler nogle iron for at kunne opgradere. Jeg kan ikke slå på ham der. Hvorfor kan jeg ikke slå? Altså, jeg ved ikke. Jeg kan ikke slå. Skal jeg bare stå for opgraderingerne hele tiden, eller hvad? Nej, jeg prøv at se, jeg skirter bare around dem. Okay, det gør jeg ikke mere. Wow, jeg blev lige kramt. Jeg blev lige fanget i en fælleshugger. Det var faktisk meget hyggeligt. Nej, det var det ikke. De er to bummer. Skynder mig. Jeg dør. Men det er bare det der, når du opgraderer, så bliver det også sværere herinde. Ja, ja. Man mister sit iron, ikke? Jeg følger en zombie. Og ja, livet som en zombie, det er altså ikke rart. Livet som zombie, med livet som indsats. Fuck, de følg med i næste episode. Det er jo meget mærkeligt. De tracker en fucking mærkeligt. Hvad koster ting? De er sådan lidt dyre ind i ikke vares. Ja, men det er rigtig nederen at opgradere faktisk, har jeg fundet ud af. Ja, det gør ikke noget godt for dig. Jo, det gør det. På længere sigt gør det vel. Men ikke lige ved første øjekast. Du er mit øjekast. Ej, stop dig selv, Kjell. Du får nemt flæt. Skal jeg købe læderarmor, eller er det dumt? Og jeg kan faktisk, det er godt betalelse for mig, for jeg kan løbe vildt hurtigt rundt. Ja, uden at blive ramt sådan rigtigt, så er jeg oppe på 45 nu. Nå, okay, så kan det være, at du måske skulle blive ved med det. Jeg prøver at kigge så på mig. Så kan jeg... Prøv at se mig. Okay, nu kan jeg ikke løbe hurtigt mere, for jeg ikke har mere mad. Shit. Jeg skal væk, Kåre. Jeg skal væk. Du er min øjesten. Tak. En rigtig værre en. En rigtig blød en. Ej. Det giver ikke nogen mening. Ej. Andreas, det kan man også uden dit kit. Nå, men med mit, der gik det lidt hurtigere. Jeg er ret overbevist om, vil jeg sige. Det er det, du siger, men du skal have, for at få et stens, eller for at få et... Ja, skal man have mit bedre en iron. Men du kan få et træsvær, som er enchanted. Ja, men er det godt? Det er ret godt, Kåre. Det er OPP. Men har vi ikke også en gold generator et eller andet sted? Jo, den skal vi lige tænke for. Eller sådan noget? Jo, den er her. Oppe bagi. Kan du gå derover og tænde den? Er det sådan iron, man skal bruge? 30 iron. Er det 30 iron? Ja. Det har jeg faktisk næsten råd til. Jamen, jeg har lige tændt dem begge. Nå, det har du råd til. Super. Men jeg er så også en blød mand. En død and? Ja. Skal du på grillen? Jeg ved ikke, putter man ander på grillen? Skal ja, man putter en ander på grillen. Nej, det gør man ikke. Jeg kan ikke, jeg skal have noget... Mad. Det har jeg. Nå, det mangler jeg. Det mangler jeg ikke. Men en rigtig væsentlig ting, jeg ved, jeg er at komme ind i midten og få det lort derinde. Lort? Ja, det er lort. Det er lort. Nice, very nice. Hold nu kæft, very kæft. Jeg kan jo bare... Træsvær. Det er rimelig godt faktisk. 5,25. Er det okay? Det er sådan semi. Diamond giver ved 7, tror jeg. Ja, uden. Ja, uden en charm. Ja, ja. Men det der holder også kun i 10 slag eller sådan noget. Nej, nok lidt. Ej, det holder lidt mere. Det holder mere end guld jo. Ja. Yeah. Noget længere tid end guld faktisk. Det kan du have ret i. Hvor meget guld har du fået samlet? Fik du samlet noget overhovedet? Ja, 6 stykker. Men det er så også det, jeg når. Fordi det her, det er det ja, værste. Ja, det er virkelig svært med de der... Ja. Men der er faktisk en herover, hvor det kun er en enkelt generator. Det er nok bedre. Det tager selvfølgelig længere tid, men det kan faktisk godt være det hurtigere. Har du tændt den, eller hvad? Ja, jeg har lige tændt den. Det var bare i skald mit iron, så det var lidt dumt. Jeg ved ikke, om det var. 90 stykker iron på chain, at tænde de her. Men jeg tror, det er meget godt, at man ikke har købt armor endnu. Jeg har købt armor. Nå, okay. Så bare kend mig dum. Men, nej, det sagde jeg ikke. Jeg sagde bare, det er måske godt, fordi at nu tager man så meget skade for de her monster, så man... Ja, men du kan også blive der en længere tid, så du kan bedre... Altså, ja, det kan tror, du det er lidt 50-50, jeg ved det ikke. Måske 50-50. Wow. Jeg er en idiot, jeg ved det godt. Måske 20-30. Jeg tror faktisk et eller andet sted, vi ikke er specielt godt stillet.
Jeg tror heller ikke, det her det er det bedste i verden. Vi kunne gøre. Det kunne nok godt være bedre. Det indrømmer vi gerne. Vi indrømmer, vi har fejl. Vi har fejl og mangler kode. Indrøm nu bare. Du har fejl og mangler, jeg indrømmer det gerne. Ja, Jacob, den er god med dig. Du er altid sådan en joker, du er. Jeg er en joker. Ja, har vi de? Jeg har haft en ganske sprudlende musikkarriere, om man vil. Nej, okay. Det var det junkieste. Men det vigtigste er bare, at vi kommer hurtigt ind og får nogle emeralder. Hvad kan man med dem? Diamond gear. Nå, okay. Så, det er rimelig godt. Og det er bare 3 per styk, tror jeg. Ja. Hvad kan man købe for guld? Okay, der kan man købe chainmail. Stensvær, det var faktisk, det var nok. Det er nok det, man skal gøre fremover, kan jeg lige så godt afsløre. Lad mig sige det som det er. Du skal sige det som du vil. Øj, efficiency 5 pickaxe, 30 diamonds. Jeg var ikke klar over, man kunne købe enchanter gear, fuck jeg er dum. Hvad ville du da have gjort? Ja, jeg købte lige en læderhelmet ude enchanter. Jeg ved ikke om en chain, chainmail gear nok rimelig godt at have. Men jeg tror kun det er godt sådan i små, altså jeg tror ikke det er nødvendigt at købe. I moderate mængder. Ja, jeg tror ikke det er nødvendigt at købe alt for meget af det. Nå, vi skal også huske at dække vores æg til. Man kan købe golden apples for 2. Det er stadig en ting. Vil du ikke, vi skal dække vores fyr til? Vores fyr til. Det er vores fyrkone. Han er vores babe. Det kan godt være lidt din fyr. Han er vores babe. Bare vores babe. Han er vores babe. Han er også B. Vi skal ikke være sådan moderne at kalde det B. Åh nej, fordi det er super moderne. Jeg synes faktisk, det er et meget, meget, meget mærkeligt udtryk. B? For, ja, det der... Jeg ved ikke, hvordan man siger det. B? Ja, det er det værste udtryk. Bare ligesom en B. Ja, men jeg synes, det er mærkeligt. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide dig. Nice. Så jeg er ikke din B? Det kan man sige, du ikke er i hvert fald. Ej, hvor ærgerligt. Jeg har fundet et godt sted at stå. Jeg står bare og høster herinde. Jeg er bare en høstblomst. Nice. Og de kan ikke komme tæt på med de her. Look at Fox. Jeg ved ikke om det ville være en fordel at opgradere de her. Eller var det bare lort, tror du? Der kommer bare til at være endnu flere, så dør vi endnu hurtigere. 10 diamonds for et stykke obsidian. Glem det. Er det 10 diamonds? Ja. Hvor tænder man diamond den? Det den er en, med, vel, det der skelet, tror jeg, der er. Hvad for noget? Der er et skelet. Gør det lige, Kova. Jamen, jeg... Der er ingen grund til at gemme på ressourcer. Jamen, jeg ved ikke om... Jeg har ingen ressourcer, Andreas. Du har ikke andet, mand. Jeg har 26 diamonds, som er guld. Nice. Hver. Nice. Guld hver. Jamen, tror du det er inde i det der hus her, Andreas? Hvorhen? Herinde i det her hus på bagsiden. Du kan følge den der vej på... Det her, det er simpelthen margaritruten. Ja, det markerer ligesom, hvor det er. Men der er 3 diamond generators. Men det er faktisk rigtig smart. Jeg har set det her før. 16 guld. Vi tænder... Bare tænd en enkelt til at starte med. What shit, tænd hell, mate. Hvad nu? Jeg er død. Hvordan? Prøv at gå derind igen. Hvor end ved diamond? Ja. De spawner måske sygt mange instant. De spawnede lige, tændte en, der ligger guld derinde, så det ville være rart, hvis du gik derind. Men man mister ikke sine ting her i preparation time, tror jeg. Nej. Kun sit indgolf. Er du gået derind? De er jo svære alt muligt. Ja. Okay, den der diamond, den despawnede lige. Fedt. Lige for næsen er der? Nej, jeg fik samlet en op. Nå, men du kan bare stå på afstand jo. Jeg skal måske lige være med at skubbe den over til dig. Jeg vil ikke have lorten, lad mig sige det sådan. Jeg tror bare, vi prøver lige at få i hvert fald samlet bare lidt af de her diamonds her. Men fik du guld? Jeg har 2. Guld, jeg har 13 stykker. Jeg ved ikke, hvor meget du havde, jeg havde lidt. Du kan bare... Vent. Og hvis du tager opmærksomhed, så kan jeg bare stå og samle. Ja, okay. Så deler vi dem, eller hvad? Nej, jeg tager dig bare med alle sammen. Fuck, den douche. Jeg skal nok komme og hjælpe der. Fordi det der, det kan jeg se, det vil jeg gå galt for dig. Overhovedet ikke. Nå. Mange diamonds har du? Jeg har 7. Man skal ikke stå heroppe. Altså, så har vi råd til et stykke obsidian, hvis der. Ja, vi skal ikke obsidian i. Det kan du godt glemme. Det tror jeg ikke er vejen for. Det er også mest for sjov. Men wallsene falder nu. Så vi skal bare lige... Hvor mange har du? 6 stykker. Ja, okay, jeg har 7. Jamen, så bare kom. Samle lige op til 9. Samle lige lidt mere. Fordi så kan vi købe noget basic, sådan der. Jeg ved ikke, hvad vi kan købe for dem, men jeg tænker... Jeg ved det heller ikke. Jeg tror måske, jeg skal op til lidt mere, to be honest. De falder nu. Vi skal ind i midt, fordi ellers kommer vi aldrig derind.
Ja, okay, så kom. Jeg prøver lige at løbe tilbage til hurtigt at købe. Jamen, det skal vi også. Vi bliver nødt til at købe. Jeg ved ikke, skal man købe et bedre svær? Jeg har købt et træsvær, der er enchanted, men det er måske bedre at købe et bedre svær. Måske bedre at smide sine ting og dø, Kobe. What? Jamen, det tror jeg. Fordi du har et stensvær. Får man et stensvær hver gang? Er du død? Nej. Nå, men så kan det være det derfor, at du stadig har det. Skal jeg købe iron armor? Jeg køber iron armor lidt. Det gør jeg også. Jeg køber bare, men kun parentes og sådan noget, tror jeg. Ja, chestplating. Hvad kan man købe? Kan man... Åh, et iron svær koster 5. Åh, jeg mangler en. Jeg mangler 2. Tilbage til basen. Tilbage til Johnny... Jeg ved ikke, Frog. Om vi skal prøve at komme ind til midten nu her om lidt, eller skal vi... Jeg mangler okay. Mad i hvert fald. Hvilket... Okay, vi er de eneste fra Syrien nu. Okay, det er okay. Det er godt klaret, Kobe. Ja, ja, man dør jo ikke, når man dør. Gør man det? Nå, nej, altså vores mand skal være væk. Ja, det er også det. Så vi bare løbet fra mig? Ja, jeg har ikke mere mad, Kobe, så jeg kunne ikke rigtig gøre så meget mere. Ja, okay. Du er nok bedre tjent uden mig, for at være helt ærlig. Du er meget venlig, altså venligsindet med... Og du klarer det sikkert bedre uden mig. Men vores ven, han lavede lige en skorsten rundt om vores filiankong. Nej, det var mig. Nå, det var dig. Fint. Så var han ikke helt god alligevel. Nej. Noise. Hvad er det noise? Åh, Kova. Hvad nu? Skal man egentlig ikke bruge en pickaxe? Dovendyret Egon, kom nu. Jeg skal lige ind og købe. Vi har brug for en pickaxe, jo. Men vi har også brug for mad. Og hvordan får man mad? Med iron. Og hvor har du iron? Nej. Hvad var det, jeg skulle købe? Det var et iron svær. Så hvordan får vi iron? Vi skal herned. Hvis jeg bare havde haft... Har du nogen diamonds overhovedet? Nej. Okay, så køber jeg bare den mindre iron svær. Jeg blev der altså kun lige til. Jamen, jeg blev der lidt ekstra. Hvis du er i tvivl. Men mit wooden sword giver lige pt. Mere skade end mit iron. Gør så, det? Ja. Har du level 2'et det? Ja, ja. Kobe, hjælp mig. Jeg har virkelig brug for hjælp. Kan du ikke bare løbe rundt? Nej, for jeg har ikke mere mad. Bare løb ud. Jeg dør håndløb lidt. Jamen, jeg er på vej, mand. Jeg samler lige en masse iron. Hvor meget skal vi bruge? Jeg har kun 2 stykker. Jeg har 33. Altså, jeg har kun 2 stykker mad. Jeg skal fylde helt op med mad. Okay, fint. Nu kan jeg løbe hurtigt rundt. Nå, men hvis du bare bliver stående derovre, eller du bliver bare ved med at løbe rundt i ringen, så kan jeg bare stå her. Hvor ser det der griner ud? Prøv at kigge på deres hoved. Duing, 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 duing. Ja, ja, det er sjovt. Ha, ha, ha. Bare kunne arme den tykke. Hvad? Nå, hvor meget skal vi bruge af det her iron? Jeg tror, vi har nok nu. Det er bare sådan, at vi kan få en god chat. Der er nogen inde ved vores mand. Jo, der er. Nej, det er vores mand, jeg kunne se. Vores 2 mænd er herinde. Åh, hyggemand, store næse. Hjemgående minder. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Jeg har... satan. Vi kunne godt bruge noget guld. Nå, men skal vi prøve at gå ind i midt? Har du noget guld? Fordi så må du gerne købe en storage-ting. En storage unit? Jeg kan godt købe en, hvis der... Eller så hellere købe golden apples. Det er bare fordi, jeg har 2 chainmail i overskud. Det er lidt sådan lort. Ja, hvis vi dør, Andreas, så er det sådan lidt sådan der. Ja. Yeah. Kom, giv mig noget af det der. Hvad vil du have? Golden apples. Hvad? Hvor mange skulle jeg lige købe? Det ved jeg ikke. Køb nogen. Jeg har ikke noget gøl. Ja, 3 stykker. Men jeg har gøl nu. Jeg har... Jeg tog dit ene. Kom nu. Vi skal ind i Vulcano Maximale. Vi er hurtigt ind i midt. Ja, ja, det er vejen frem. Prøv at se. Jeg går lige ind og dækker vores æg lidt bedre til. Lukker af. Ja, vi skal bare ind og have skubbet dem derud, hvis man kunne få knockback på et eller andet eller sådan noget, det ville være lækkert. Men det tror jeg ikke, man kan. Fordi nu er der altså bare nogen, der står derinde, eller hvad? Er det det? Jeg kan faktisk ikke se nogen. Jeg kan ikke se nogen herinde, Kobe. Oh, det der, det var bare mærkeligt. Ja, det var faktisk meget mærkeligt. Og jeg kan se en og en. Han er rimelig godt gearet op, vil jeg sige. Lad mig sige det, som det er. Han er i lava i hvert fald, så det er okay. Så det er bedre også. Han bliver bare så vidt med at spise golden apples. Sådan der, fint, han er nede. Jeg skubbede ham. Men droppede han sine items, eller? Ja, han var i lava, Kobe. Men svar nu på mit spørgsmål i stedet for. Det kan jeg simpelthen hverken bede eller afkræfte. Oj, der kommer nogen i en diamond gear. Uha. Han står og afventer lidt. Gør han det? Okay, vi tager 2 bær. Ja.
Okay, ja, så tager vi. Ja. Der, de kommer nu. Væk, løb. Kom, nej, den her vej. Jo, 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 jo. Jeg er stukket af, Kuba. Du er en dyrsbræk, man. Jeg sagde til dig, at vi skulle stikke af. Hvis du bare havde hjulpet mig. Nej, vi kunne ikke have taget den der. Så kunne vi have skubbet i hvert fald den ene ud i lava. Ja, men Kuba, hvad havde det nyttet lige nu? Ja, han havde mistet alle sine ting, Johnny G. Ja, men hvis vi så havde mistet alle vores. Man beholder dem, man beholder dem. Nå, men så havde han ikke mistet dem. Nej, okay. Så er det godt nok, du løb. Det er godt nok. Men hvordan kommer jeg ud? Pas på rød, han kommer. Han er lige på mission. Nice. God stil. Hvad hedder han? Mega Ninja? Det er ikke særlig ninja, det der er det. Det er nej, måske han er ret ninja. Han hedder Mega J-Cat. Nå ja, jeg ved ikke, hvordan jeg fik det til ninja. Så det er fint nok, at du synes, han er Mega Ninja. Vi skal måske købe os en pickaxe. Vi skulle måske købe os noget diamond gear. Okay, for 30 diamonds kan man købe sådan en efficiency 5. Skulle vi have gjort det? Skal vi lige gå over og samle 30 diamonds? Kobe, vent lige. Ja, jeg går lige over og samle 30 diamonds. Så samle 30 diamonds for helvede. Jeg har 30 diamonds nu. Gør det dog. Jeg har ikke 30 diamonds, jeg lavede sjov med dig. Jeg har ikke engang en. Nej. Wow, fucking douche du er. Jamen du gik jo. Du bare en sjov. Jamen det kunne jeg ikke gøre for. Jeg går ind igen. Gør så må det. Du lige samle diamonds. Nej. Du har bedre gear til det. Hvorfor skal vi samle diamonds? For at vi kan lave en pickaxe, så vi kan eliminere nogle hold. Eliminur? Ja, jeg går ind og prøver at tage orange ud, fordi de mangler, de ja. Er herinde. De mangler deres æg. Eliminur, blev du spurgt. Ja. Okay, lidt lag, en lille bit smule lag. Ja, ej, så spawner, de spawner lige foran mig. Det har du vist også prøvet, synes jeg, du sagde. Det her, det er noget lort, mand. Hvorfor gik du i lava? Fordi at, Kuba, skal jeg ikke gå derind, så kan du samle diamonds. Det er du bedre til end mig. Jamen, jeg har ikke bare... givet til det. Jeg bliver dræbt nu. Er du derinde? Ja, ja, jeg er død igen. Okay, fint nok. Altså, hvad du skal bare stå og skubbe dem i lava. Ja, men de er bare to derinde, og den ene, han er rimelig godt gear. Andreas, just do it. Just do it. Yesterday you said tomorrow. Just do it. Så oplever man ikke en mere hype, Kova. Nej, det var rimelig hype der, må man sige. Mm-hmm. Oj, der er virkelig meget lag. Jeg bliver nødt til at løbe nu. Jamen prøv at se, de er jo vildt OP, selvom de mangler deres skeleton. De kan følge efter dig, det er du godt klar over, ikke? Jo, jo. Men så kom. Kan vi tage ham nu. Ja, vi kan tage ham nu. Ah, sådan en lille tøs, hva'? Jamen pussy-o, what you gonna do? Jeg skal bare gå ind og gå til ham. Nej, skal vi gå efter ham? Vi kan lige så godt ofre os. Hvis vi dør, så spawner vi alligevel igen. Men der er nogen, der tager vores John med det samme. Eller, vent, pas på, jeg er ikke med. Jeg er med nu. Nu er jeg med. Kom, vi skal have ham ud af lava. Ud af lava, ud af lava, ud af lava med dig. Ud af lava med dig. Jeg dør nu, jeg dør nu. Jeg er god. Død også. Jeg er død. Jeg er død med rigtig mange, hvad hedder det, ting på mig. Jamen, du får dem jo igen. Ja, ja, men altså også emeralds og sådan noget. Nå, hvor mange? Ah, fire. Mega mange. Og det er meget fedt, man får det igen, det kan jeg godt lide. Hvorfor snakker du sådan? Hvorfor snakker du sådan? Er du en dirty, dirty? Nej. Jeg tænker måske lidt, at vi bare tonser dig ind, og så skal vi... Jeg tror, at næste gang, så du skal ikke bare købe det samme som mig. Jeg tænker, du skal bruge alle dine på enchanted gear. Det kan godt være. Til mig, ikke? Jo. Og ham her, han er ikke særlig gearet op. Mr. Crazy Frog. Mr. Crazy Fuck, som nogen kalder ham. Ej, det er mærkeligt. Det gør man ikke. Er det ham herude? Grøn? Sådan der, de laver lige... orange, de løber tilbage til deres base. Hvis du kommer ind, så kan vi holde to der. Jamen, jeg er lige ved at dræbe en fra grøn. Jeg overvejer at opgradere det. Det måske var en dum idé. Ja, lad være med det. Så spawner der bare endnu flere. Ja, det er det, der sker. Ja, ja, og lige så snart vi har mistet midten, så... Ja, så... ja, det er jo derfor, vi ikke gør det. Har du noget mad? Ja. Fordi jeg mangler lidt, og det eneste, jeg har, det er... Golden apples. Gabbles. Gobbles. Men problemet var, hvis der er nogen, du går over og tager os nu. Så er det lige meget. Så har vi det, så kan vi give op. Okay. Hvad laver du, Kobe? Du har jeg ved det ikke. Jeg brød lige cirklen. Ja, jeg bryder den også lige. Andreas, det behøver du ikke. Du har virkelig mange i forhold til mig. Jeg har 31 kun. Ja, jeg har 12. Men du bryder cirklen. Næh. Du bryder kodex, jeg bryder kodex. Prøv at overveje, hvis man var 4. Oj. Det var skal vores. Vi lige tilbage, tror du? Nej. Jeg tror faktisk, orange er meget godt styr på det her spil. Jeg tror, de har spillet det før. Det tror jeg også. Jeg tror faktisk, de har fundet ud af, at det er lige meget med witheren. Yes. Se, de tog... Nej, det var grønt, der tog vores. Vi skulle være tilbage. Nej, vi skulle ikke. Vi kunne ikke have nået det på den tid. Men det her, det får vi heller ikke noget ud af, tror jeg. Jo. Nej, for hvor skal vi gå tilbage og opgradere? Hos os selv.
Vores militia lever jo stadig bedste velgående. Er du sikker på, at de ikke også har dræbt Jeffrey? Han hedder Jeffrey. Det er derfor. Han har aldrig nogensinde hedder Jeffrey før nu, men nu gør han. Og det kommer han altid til at hedde. Jeg skulle lige til at sige, det kommer han altid til at hedde. Meet men, Jeffrey. Men må jeg spørge dig, hvordan staver du Jeffrey? Er det med G, eller er det med J? Begge dele, og så også et stumt Q. Nå, man kan jo stave det sådan her. Ja, det er med J. Og så med stumt Q i enden. Er det ikke sådan der Jeffrey, der staves? Jeg ved det ikke. Nej, det er sgu med J, og så double F. Ja, man kan også stave det Geofrey. Jamen, det er jo... Det er Jeffrey. Det er sådan, man... Geofrey, det er et mærkeligt navn, men lad os da køre med det. Kom, vi går tilbage nu. Jeg har Geofrey rimelig meget. Geofrey, godt. Lad os lige kalde ham det. Geofrey, gør den. Ja. Go Gaming TV. Jeg kan godt lide, at rød er de eneste... Okay. Ja, de er de eneste med deres... Ikke sagt. Okay. Med deres... Det er sådan, det weather, men... Hvad sagde jeg? Wetasaki. Jeg tror, jeg sagde Ikazaki. Ja, det var det, du gjorde. Fuck. Vores John er væk, men hans nametag lever i bedste velgående. Nice, Jeffrey er her også. Jeffrey, han er her. Hej, Jeffrey Stones. Lad os købe for noget armor. Jeffrey Big Nose. Jeg køber et diamond chestplate af det bedste. Køber du det? Ja, til 20. Så gør jeg også. Der er 38 tilbage. Lad os lige splash banken her, altså. Så køber jeg bare... Skal vi også lige købe de bedste panties her? Det gør jeg ikke. Boom, det gør jeg lige med. Boom. Pow, sound. Hvorfor skal det være så meget nemmere at samle det frem for alt andet? Jeg ved det ikke. Det er nok fordi, der er kamp svær. Om det derinde. Bedste svær har jeg ikke råd til. Har du det? Det har jeg. Hvor mange har du tilbage? 4, du må gerne få dem. Og jeg skal bruge 8. Det er ikke nok. Her kommer du må også gerne få dem og se, om du kan trade dem til noget. Køb noget pænt til konen. Wow, jeg er ikke gift. Men du har børn? Hvad er det for noget? 4 styks. Men kun om søndagen? Ja. Kamp i weekend. Jeg mangler mad, så vi skal lige ind til Iron. Der er jeg allerede inde i går. Det kan jeg allerede sige. Den har jeg altså claimet, den her. De kan ikke skade mig, de der. Nå, okay. Okay, gå. Du får lige lov til at få zombierne. Nu går de kun efter dig. Tak. Ja, det er seriøst. Ja, det er det virkelig, ikke? Nej, jo. Der er kun to af dem, der er blevet tiltrukket af mig. Jeg er slet ikke så flot, Kobe. Jeg er ikke så prægtig som dig. Jeg ved det godt. Det er der ikke rigtig så mange, der er. Nej. Nå. Jeg smutter igen. Ja, hej, hej. Jeg smutter gurra. Smutter gurra. Har du ikke set de minions? De er sådan, nej, jeg har aldrig nogensinde set noget med minions. Det er mærkeligt. At jeg ikke har, eller... At du ikke har. De er så nuttet. Nej. De er nutter. Altså, det eneste vi skal nu, det er, at vi skal prøve at eliminere hold. Ja, eller ind i midt. Ja, lad os gøre det. Lad os lige få fuld tankgear. Ja, det har orange. Det er det. Rorange. Rorange. Okay, rød har lige taget en. Der er en herinde. Der er det orange herinde. Jamen, vi kan prøve. Hvor intet våger, intet vinder, og intet forsvinder, og alle de glemmer, hvem der... jeg har puttet kinder. What? Det har du faktisk. En lille bit smule. De er dejlige nok. Ham der går... Lad os se, om vi kan få en vinkel på dem. Det virker lagerne. Ikke. Det der knockback virker ikke på dem. De står nærmest fast hver gang. Okay. Det er rigtigt. Ham der står ikke fast. Ham der, han er på vej ud. Han er ude. Han er ikke ude. Crazy Frog, han er ikke ude. Crazy Frog er ude, Kobe. Crazy Frog er i lava. Jamen, jeg er ved at dø. Ja, men Crazy Frog, han er rimelig meget lavere. Han døde. Crazy Frog døde. Nice. What? Ja, jeg dør også. Nej, det er fint. Nej, det gør jeg faktisk. Jeg dør rimelig meget. Jeg er rimelig død, Kuba. Hvis du havde hjulpet, så er jeg ikke ved død. Hjælp mig, Kuba. Hjælp mig. Gilbert! Jeg er død. Gilbert. Jeg dræbte en. Kuba, det er dig. Jeg lever videre i dig. What? Det lød mærkeligt. Ej, Kuba, det lader du være med. Det er altså noget. Hvad er det? Hvad hedder nekrofil? Kobe, jeg de fucking dem. Mange emeralds, de havde. Ja, men Kobe, hvis du bare havde bagget. Det er mig op. Mod rød, Andreas. Ja. Det tror du måske ikke selv på, eller hvad? Hvordan kan jeg komme hen og se dig? Du kan... Hvor kan jeg møde dig? Jeg er inde i midten, men hvis du nu klikker, så kan du spectate mig inde i mig. Ja, hvis jeg klikker på dig. Ja, jeg prøver lige at finde hen til dig først. Du kan... Hvis du trykker på hotbaren. Jamen, der er ikke nogen hotbar lige nu. Nej, tryk på 1. Nice. Ja. Teleport to player.
Ja, team, team member. Jeg kan ikke gøre det. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Hvordan gør jeg? Er det her vores? Jeg ved ikke, hvordan det, hvordan det gør. Hvis hvorfor gik du for ham ind i midt? Hvad? Hvorfor gik du for ind i midt? Ja. Jamen, så går jeg ind og tager ham ud. Men jeg vil bare købe en pickaxe, så jeg kunne gå over og tage deres junk ned. Men kom lige tilbage. Nej, det er jo ikke nødvendigt. Jeg har jo nok emeralds nu til at købe. Jamen, det er fordi, jeg gerne vil spectate dig, Kuba. Jeg er tilbage ved basen nu. Længere er den, ikke? Hov, her. Jeg kan spectate. Hvem kan jeg spectate? Nå, jeg kan ikke købe hurtigt pickaxe, det er rigtigt. Hvor fanden er du henne? Jeg er inde ved vores villager. Du er inde ved vores mand. Du er inde ved Jeffrey. Kom så, Jeffrey. Jeg køber lige det bedste gold, eller golden apple. Sådan, nu ser vi det inde i Kovacs. Det er god. Jeg er faktisk lidt, jeg er lidt sur på dig. Må jeg lige indrømme, at du ikke lige var bedre der. Du kunne da bare have fulgt med, da jeg løb. Kovacs, havde vi ikke fået ham den? Jo, vi havde. Jeg kunne måske have spist et golden apple. Det havde måske ikke været det dummeste. Nej, det gjorde jeg for eksempel. Altså, det gjorde jeg også inden, men så skulle jeg gøre det, da jeg var kommet op igen. Det kunne jeg måske have gjort, men jeg vidste ikke, om jeg kunne nå det. Fordi jeg vidste ikke, okay, jeg kan ikke slå på dem her, så jeg løber. Godt, Kova. Det er en helt rigtig tid. Jamen, jeg har 10 diamonds, så jeg kan købe en diamond pickaxe. Kova. Kan man ikke købe den for emeralds egentlig? Nej, der er ikke nogen til emeralds. Det er mærkeligt. Det er lidt mærkeligt. Det er lidt mærkeligt. Men også lidt frækt. Og skår til højre. Skår til højre, hvis du skal have noget. Nå ja, det er rigtigt. Jeg var lige i mine egne tanker. Det vil jeg slet ikke vide. Hvad for nogle tanker det var? Nå, men det var bare... Ej, Kova, mand. Du skulle have hjulpet. Det kan godt være, at jeg skulle det, men det er for sent nu. Ja, men Jeffrey, han har gjort det godt. Jeg vil sige, han er nok den eneste, der har spillet fra. Han er en real han er the real MVP. Ja, det er han. MVP. Hvad mangler jeg af godt armor? Mangler det bedste svær, tænker jeg. Men altså, jeg så en af deres var kun i Iron Gear. Ja. Så lad os lige... Jeg køber lige nogle flere golden apples, det kan jeg ikke. Kan man ikke købe godt apples? Jeg har et. Har du godt apple? Jeg mangler 3 for at kunne købe et til. Altså det er ret nede, jeg ikke kan se hvad du har på din hotbar. Hvorfor kan jeg ikke? Eller hvad du har i hånden og sådan noget. Men det er fuck det. Ja, det. Nå, jeg prøver lige at gå over og prøve at tage dem ud. Ja. Hvordan kan jeg komme ind i dig? Højre klik. Jamen det var jeg også før, men jeg røg ud. Sådan der. Du shift klikkede vel? Nu er jeg inde i dig. Jeg er inde i Kovacs. Kom så, Kova. Kom så. Det kan du godt. Det der, det kan du sagtens. Har du købt? Har du spist godt apple? Nej, ikke nu. Hvorfor? Fordi det ikke har været nødvendigt endnu. Spiser du nu? Ikke nu. Jeg er ikke sådan særlig low endnu. Du kan bare hoppe derned. Bare smæk den. Giv den smæk i numsen. Kova, du vinder den her. Det tror jeg også, måske. Har du spist godt, Apple? Det har jeg nu. Ja, du skal bare skynde dig. You don't have that much time. Ej, du skal ikke flygte nu, din J-cat. Det er ninjaen, det er mega ninja. Du er så dum. Du er ikke så god til at sådan chase ham. Det er kun ham og en til. Jamen det er fordi han... Nu kommer ham den anden. Det er lidt irriterende det der, ikke? Du bliver nødt til at gå efter ham den anden, fordi... Ellers så udnytter du ikke dit godt og bliver fuldt. Nej, jeg ved det godt, skal nok det... dø. Jamen det... Det irriterer mig. Hvis jeg nu havde haft de der speed potions, der havde de været nyttige nu. Der er han. Nå, jeg går ind i midt, så. Nej, lad være. Du går over til ham der. Han er ikke speed, tror jeg. Hvor er det irriterende. Op, bare skub ham op i den der. Ja, præcis den der. Og så videre skub. Videre. Det kunne jeg ikke. Du rammer ikke engang. Nej, det er ikke så underligt. Er det ikke så underligt? Nej. Hvorfor? Fordi han droppede noget. Kuba, han dropper til dig. Ja. Han vil være din ven. Det kan han godt glemme. Jeg vil ikke være hans ven. Mega J-Cat, det er for sent. Du kan ikke redde vores forhold. Det er allerede brudt. Du prøvede at dræbe vores weather. Gjorde han det ikke også, tror du? Ja. Kom nu, ham der, ham kan du godt tage. Det er pissirriterende det der. Det er sådan, ligesom sådan en flue, der bare løber den anden vej rundt, mand. Han må da ikke lege rundt om juletræet med dig. Nej, jeg stresser rigtig meget. Det er jo derfor, jeg plejer at have dig med tilbage, fordi så kan vi vinde. Jeg er lidt mere rolig måske. Nej, du... Jeg er bare den der tonser-type. Du er den lidt... Nej, jeg ved ikke, om jeg er mere taktisk end dig, det ved jeg ikke. Ej, du er mere tonsetypen, lad os nu bare være ærlige. På nogle punkter. Venter du om, og så dræb ham den anden, så lad ham der lige løbe lidt. Hvis han løber efter dig, ham der, så tager ham det. Ja, så tager ham. Bare skub op i et hjørne. Sådan der, ham der, ham kan du godt tage. Ja, du er ikke ved at dø, vel? Nej, overhovedet ikke. Jeg har ikke mistet nogen HP nu. Altså, jeg vil nu nok vente med at slå dem sådan til et godt øjeblik, hvor du kan slå dem op i et hjørne. Det er du nok ret i.
Så nu løber jeg bare efter. Jeg mister heller ikke noget mad, åbenbart. Endnu. Lige når du siger det, så mister du sikkert. Kan ikke run anymore. Der, det er det gode, det der, Kuma. Han stoppede op. Nej, det gjorde han ikke. Han laggede bare. Han lagger farvel over. Jeg tror, han prøver at skubbe mig i lava. Ja, han har ikke mere nu. Ja. Det kan han da også bare forsøge på. Hvorfor gik han ikke på dig? Det giver ingen mening, det der. Okay, var han ved at dø? Ja, det var han da. Hvorfor healede han ikke? Er han dum? Hvordan skulle han gøre det? Du chaser ham jo. But still. Kova, hvad laver du? Jeg samler diamonds. Nå, okay. Det er da fuldstændig ligegyldigt. Du skal bare have ham der. Ja, vi mangler Suzuki Swift'en. Mhm. Skal jeg lige finde ham? Ja, det må du gerne. Okay, så skal jeg lige sætte min tripod ned igen. Har du bare siddet og kommenteret den? Ja, jeg har siddet med den, som om det var en mikrofon. Det er en mikrofon. Altså, du er sådan en. Ja, ja, fuck det, mand. Okay, hvordan går man så sådan der? 1, og så går man der. 2. Suzuki Swift, han er på grænsen mellem cyan og rød. Okay, så er jeg ved rød nu. Han er inde i, inde i vores guld. Okay, mærkeligt. Ja, det er meget dumt derom. Lad os være ærlige, ikke? Han er på vej ud nu. Er den? Jamen, der er lige et stykke vej derover. Ja, ja, vent lige, jeg ser lige, hvad han går ind til næste gang. Fordi hvis han går ind et sted mere, så er han jo decideret dum. Jamen, han ved jo godt, han har tabt. Han er decideret dum. Lad os være ærlige, han går ind i en af vores guldting. Nej, det gør han ikke, han løber rundt om. Han løber rundt om vores diamond. Men hvor er han? Ved vores diamond, nu er han ved oranges diamond, den er lige ved siden af. Så du bare løber hen til vores, han spiser carrots, så det tager nok noget tid, hvis han skal... Ja, men jeg skal også lige spise. Han er ved oranges... diamond. Nej, oranges base nu. Nu er han på vej hen til grøns base. Okay, så løber jeg igennem midt lige over. Ja, men vent lige. Du skal ud til grøn. Ja, han er så over det ved oranges. Han er bag orange. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Nej, jeg er inde i midt. Jeg er ved orange nu. Nej, jo. Nej, jeg er ved grøn. Ja, du er og rød. Så løber jeg ud en gang for sent. Her. Ja, du kan ikke se mig selvfølgelig. Men det er den rigtige vej, du går. Jeg prøver lige at track ham dernede igen. Han er inde og købe lige nu. Inde i orange. Så hvis du skynder dig, så burde det være en chance. Ja. Jeg håber virkelig, at... Han er ude nu igen, men han har ikke noget, så I støder på hinanden nu. Hvis du kan skærme ham af, bare løb igennem buen der. Igennem buen hele tiden, og så løb, hvis han løber rundt om. Det gør han nemlig ikke. Han har ikke set dig. Løb rundt om den anden vej rundt. Jeg skal nok kigge, hvis han løber den anden vej. Jamen ja, det tror jeg. Fint, du har skærmet ham af nu. Og så prøv at skærme ham... Nej, det kan du måske ikke. Du kan ikke skærme ham mere af. Han ved godt, du bag dig. Oh, fucking hell. Ej, så løber du tør for mad. Ja. Godt, det trækker tænden der. Det er virkelig irriterende, han skal spille så passivt, altså. Kan du ikke skrive i chatten? Men der er op at tage din tæsk. Du bliver nødt til at cutte ham af på en eller anden måde. Det er ikke vejen til det, tror jeg. Jeg tror ikke, du cutter så meget af ved det der. Nej, det er pisse irriterende, det her. Men han skal jo spise på et eller andet tidspunkt, og han er altså kun carrots, så han skal spise rimelig meget. Ja, præcis. Lidt præcis. Og han når ikke at spise, tror jeg. Han burde ikke noget at spise. Men det er irriterende, han er hurtig. Ja, nu har du ham. Nu løber I derind, og så får du ham ud i den ene side. Sådan der. Du slasker bare du skulle måske have slasket lidt bedre. Slask ham ind mod væggen eller et eller andet. Jamen, jeg kan ikke komme op på siden af ham jo. Det kunne du have gjort, fordi han gik jo bare. Eller hun. Det er en hun, tror jeg. Det er en pige. Vi har fundet ud af nu, det er en pige. Måske lidt sent. Ja, vi vinder nu. Sådan der. Sådan. Tak, tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like, og så ses vi næste gang. Hej, hej. Hej, hej.